dag på bloggen. Vi shouter lige out vores AH Business Mail, og kan sende jer os nogle invitationer til jeres meetings og sådan noget. Så det er HAK Fide i dag. Bare 3 penge. Nej. Skøjtehal er lige med falde, er lige med klips. Vi har bling i numsen. Der slanger i græsset og tingene, de varer for evigt. Jeg er den sidste, der starter, men jeg er den første, der slutter. Har du husket at inkludere? Jeg tror ikke, det er for evigt. Du er meget sød. Ligesom karamel. Grismon. Foran gardinerne.